er Diablo. Hele Sydfyns Radio. Nu er klokken blevet 7:07, og så har jeg fornøjelsen af at byde velkommen her i studiet til Steffen Westmark, der er musiker og jo, kan man sige, er Peppermint Bee. Velkommen, ja. Og velkommen til. Jo, godmorgen. Og historien er jo, at du flyttede her til det sydfynske i slutningen af sidste år. Mm. Du kan selv fortælle, det var... Det var en andelslejlighed, der blev bygget ud med noget nær drømmen på Torø. Ja, jamen lige præcis. Vi havde gået i lang tid og tænkt på, at vi gerne ville ud af København, og så blev vi lukket herned af Rasmus Dahl fra Folkeklubben, som sagde, prøv lige at komme ned og se, hvor dejligt det er hernede. Og så tog han røven på os og inviterede os ud til kølig hvidvin under æbletræet i der store have, og så tænkte, det skal vi også. Det er altså også bare at køre de store kanoner i stilling fra start, ikke? Lige præcis, og da man bliver mødt i indkørselen, han står med en kølig øl, inden vi skal hen og have frokost, ikke? Og børnene bliver sendt over i det store badebassin. Så tænkte jeg, okay, en andelslejlighed på Amager, den kan jeg rende og hoppe. Nu har du så været her i snart et år. Mm. Hvordan har Sydfyn taget imod jer? Det har været fantastisk. Altså også selv, vi flyttede jo herned i december, som måske var den mest kedelige årstid, ikke? Hvor alt, der er ikke nogen blade på træerne, og alt er bare sjask. Men vi havde det fantastisk godt. Jeg kan huske bare sådan at gå til bageren klokken 6 om morgenen med min datter i frostvær, og kigge op, og der stadig er stjerneklart og så videre. Altså det kan man ikke rigtig købe for penge. Og så ved jeg også, at du siger det her med, at altså det er selvfølgelig dejligt, for dig familien kommer ned, så du oplever, at du er ikke den eneste, der er faktisk rigtig mange med kunstnerisk tilsnit, der tager springet til Sydfyn i øjeblikket. Det er jo det, altså det er den anden bølge, som vi har siddet og snakket om det her med, det som skete i 60'erne og 70'erne, sker igen nu med, at mange af de musikere og kreative sjæle, som er flyttet til København i deres ungdom for at begå sig derover og få nogle muligheder, jo har fået familie eller har brug for at komme tilbage og få noget ro i stedet for den stressede, travle hverdag i København. Og det var også det, der var grunden til, at vi flyttede hernede, ikke? At vi havde lige pludselig et netværk hernede. Så det kan bare et eller andet, ikke? Og det er også det, jeg tror, når folk kommer ned og ser, på samme måde som vi blev lukket af Rasmus og hans kone der, så når folk kommer ned og ser, okay, jeg kan bo i et hus på 200 kvadratmeter, for det er min andelslejlighed på 60 kvadratmeter på Nørrebro, den koster, ikke? Så begynder folk at se, det er absurd i det, ikke? Og så bliver man, ja, altså vi blev trodsige og sådan, at det kan filme ikke passe, at jeg ikke skal kunne få et hus, fordi at jeg bare gerne vil bo i København. Men altså, når man laver for eksempel sådan noget arbejde som dig, så er man jo også nødt til en gang imellem at komme til hovedstaden, trods alt. Hvordan klarer I sig det? Det er jo bare at hoppe i bilen, altså vi er jo også forkælet på den måde, ikke? Altså det der med sådan, skal jeg virkelig køre i hele 2 timer for at komme til hovedstaden for at skal lave et eller andet, hvor jeg kan virkelig godt lide at køre bil, og jeg kan, det er jo nok lidt selvsagt, jeg kan virkelig godt lide at høre musik og podcasts, så jeg ser det virkelig som et frirum, sætte mig ind i min bil, og så sætte en podcast på om et eller andet, og så er der gået 2 timer, så holder jeg i København, og så kan jeg gøre det, jeg skal, og så har jeg det skide godt ved, at dagen efter, når jeg skal hjem, så kan jeg forlade ræset og sætte en ny podcast på, eller en ny plade, og så kører jeg hjem til min sydfynske drøm, og så kan folk blive deres stressede hejs. Har du nogensinde taget en københavnertur, uden der var grund til det, bare for at få lov til at holde fri? Ikke endnu. Vi skal lytte til noget af Peppermint Bee-musikken om et øjeblik, og så er vi også meget mere, fordi der er jo snart en release party på Frederiksø. Men inden da er det AJ Mitchell. Her er All My Friends. Her til morgen har jeg besøg i studiet fra Peppermint Bee. Det er Steffen Westmark. Og som vi talte om før, så er du altså musiker og flyttede sidste år her til Sydfyn. Ja. Nu synes jeg, vi skal tale lidt om musikken. Mm. Fordi det er jo også, kan man sige, det du er kommet for. Og jeg har også en lille smagsprøve på dem lidt. Men hvordan vil du selv beskrive Peppermint Bee? Altså det jeg prøver med det projekt, man siger. Altså jeg spiller også i det danske rockband The Blue Van, så det her, det er mit helt soloprojekt, hvor jeg fuldstændig får udlevet det, som jeg gerne vil udleve med musikken. Altså jeg prøver på at virkelig lave meget melodisk, positivt musik, og her med den nye plade, det er nærmest sådan en selvhjælpsbog som lydbog, ikke? Altså det er sådan, prøve at opstille nogle lignelser med noget, jeg har oplevet, og så se lidt om folk, det kan spejle sig i det. Så det er sådan en, prøve at være ekstremt positiv omkring nogle ting, eller prøve at give et eller andet form for mit bud på, hvad kunne være en løsning på et eller andet. Men det, i bund og grund skal det bare være, altså det skal gøre folk glade, og det skal være en god melodi. Og det er det, som i mit liv, det er de sange, som jeg elsker og kan huske allerbedst. Det er jo dem, som, altså, om det så er værende Beatles, eller noget helt andet, eller noget meget mere moderne. Så er det, altså, jeg er bare en sucker for selv at få den der gode melodi, som bare
helt sidder fast i øret, og du kan ikke få den rystet ud, indtil du får hørt et nyt nummer, som er lige så hook, ikke? Altså. Men jeg ved, du siger det, altså, du har en, kan man sige, lidt broet musikalsk baggrund, og du er også glad for punk, og, der er ikke noget, hvis gitaren er sluttet til, skulle jeg til at sige. Men er det den her kærlighed til, næsten uanset genren, til, til den gode melodi? Det er det, 100%, og det er jo, det er også det, der er det fede ved den gode melodi. Hvis du har en, ubenægtelig god melodi, jamen så kan du sætte den over i reggae, punk, heavy metal. Altså, man kan jo se sådan et band som Volbeat, ikke? Jo, som mange jo mener er hard rock, men det er også bare, har jo ramt sådan et eller andet Elvis-god melodi. Ikke? Altså, så jeg synes bare, at der sker noget sådan helt følelsesmæssigt ind i mig, når jeg hører en melodi, som både kan noget opløftende, men også måske noget melankolsk, eller det der, hvor ens, altså, du ved, man ved selv den der, når man får kuldegysninger, hvor kroppen automatisk reagerer på et eller andet, og det er det, jeg hele tiden jagter, at prøve at lave noget, som skyder en eller anden følelse ind i dig, uden at du behøver at tænke over det. Men så er det også vigtigt for dig, det med, at nummeret udvikler sig. Altså ikke bare et A og et B-stykke, og så tilbage igen. Og det nummer, vi skal lytte til, til en snas nu, det er den seneste udgivelse. Der synes jeg faktisk, man kan høre ret tydeligt der med, det er nummer, der udvikler sig. Kan du fortælle lidt om det? Jamen, det er et nummer, der hedder Minute to Show, og hele nummeret handler egentlig bare om, at vi har så travlt hele tiden nu, ikke? Og der er så lidt tid til at fordybe sig i noget, som nummeret handler egentlig om det der med, at man føler lidt, man har kun et minut til at skyde alt af, som man har i bøssen, ikke? Men samtidig nemt det der med at hele tiden skabe nogle lag i musikken, som gør, at du hele tiden bliver hævet over i nogle forskellige rum, eller hvad kan man sige, at man hele tiden flytter fokus, og der sker noget, så bliver det måske lidt mere rumklang på gitaren, eller hvis man skal blive lidt teknisk om det. Men hele tiden gør, at tekstuniverset er forhåbentlig interessant, men også, at man hele tiden, der sker nogle nye ting i musikken, så man ikke bare, så det ikke bare bliver musiktapet. Svisken på disken, lad os lytte til det. Every time that I
Og sådan lyder den altså, Peppermint Bee og A Minute to Show. Jeg har besøg her i studiet, og hvordan er det, altså, når man har arbejdet for noget med lang tid, og altså, først skal man skrive det, så skal man indspille det, så skal det mixes, så skal det produceres, så skal det mastereres. Hvordan føles det så at komme ud og præsentere det for verden? Jamen, det er jo sjovt, og det er ikke for at tale det ned, men jeg har, det er jo bare sådan selvfølge på en eller anden måde, og det er ikke, fordi jeg tager noget for givet, men altså, jeg lyver ikke, og nu kommer det til at lyde som overdrivelse, men jeg har hørt det her nummer i dets forskellige stadier, i hvert fald 300 gange. Altså, og jeg synes heldigvis stadig, det er skide godt nummer, men det er jo bare dejligt, når det så endelig kommer ud, og man kan, det er jo også det, man gerne vil. Man vil gerne skabe en relation med sin musik. Altså, hvis jeg bare skulle lave musik for at tilfredsstille mig selv, jamen, så kunne jeg jo bare gøre det og spare en masse penge og sidde derhjemme med det. Men jeg vil også gerne skabe en connection med min musik, ikke? Og det er jo bare fedt, når det så endelig bliver søsat, ikke? Og det bliver man jo glad af, at når det bliver spillet i radioen, eller nogen adder det, eller et eller andet. Og man har jo mulighed for faktisk at komme ned, fordi når du siger, du gerne vil dele det med andre, så er det jo altså i bogstaveligste forstand. Det er i næste måned, du holder stor release party på Frederiksø. Stor og stor. Altså, det er jo nemlig også det her med... Det er et stort album, så bliver det stort. Ja. Jamen, skabe en eller anden, ikke? Altså, nu har jeg boet i København i mange år, og oprindeligt fra Nordjylland af, men nu er vi flyttet herned, og så vil jeg egentlig gerne dyrke det der. Man vil sige, det er der, hunden ligger begravet. Ja, lige præcis. Så vi har ham, som spiller trommer, når vi er ude live. Han har et snedkerværksted ude på Frederiksøen, hvor vi så gerne vil holde den her helt specielle, forhåbentlig en 800 mennesker release party, hvor vi spiller albumet, og vi optager det på video og audio, kan man sige, og så sender det ud løbende i året på Facebook og YouTube, og hvor end det nu er. Så der vil vi jo gerne have, at der kommer så mange folk ned, og det er sådan lidt svært, fordi man skal ind på noget, der hedder Tikkio, T-I-K-K-I-O, og købe billetterne der. Fordi det er noget, vi helt står for. Det er ikke hugget op med billetnet eller et eller andet. Men det er altså lørdag den 19. oktober, der er mulighed for at komme til release party på Peppermint Bee. Så hvis man bare søger på release party Peppermint Bee, skal man nok finde jer. Her til sidst, hvorfor navnet? Ja, det er en meget syret historie. Der er sådan en sådan voksentegnefilm, som også er for børn, som hedder sådan Adventure Time, hvor der er en lille karakter i, som er sådan en lille rundt bolsje, som hedder Peppermint Butler. Og det giver egentlig ikke særlig meget mening, men han er rød og hvid, og så tænker jeg, det er meget sødt. Og så synes jeg, der er sådan, når man siger det lyder som sådan et vitamin, du tager. Har du nu husket at få dit C-vitamin og din B12 og dit Peppermint B, ikke? Ja. Så det så stenede jeg lidt over at musikken var meget positiv og meget opløftende, så det skulle lyde lidt som sådan et kosttilskud. Det er altså weekendens gode råd. Husk nu at få dit Peppermint Bee. Det er lørdag den 19. oktober, der er mulighed for et ordentligt skud Peppermint Bee på Frederiksø. Tusind tak, fordi du kom, og velkommen til Sydfyn. Tusind tak. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.